Vi vil godt fortælle lidt om bølger og bølgernes funktion i musikinstrumenter. Som noget af det første starter vi med at præsentere det generelle om bølger. Betegnelsen for bølger kan man sige er en forstyrrelse, der udbreder sig. Derudover er det også meget vigtigt at kende til bølgelængden, når man snakker om bølger, som betegner længden fra bølgetop til anden bølgetop, som også kaldes lambda. Derudover er det meget vigtigt at snakke om amplituden, som bliver angivet med A'et fra bølgetoppen til 0-linjen. Og derudover, altså der hvor der sker en ligestilling. Og derudover er det også meget vigtigt at vide, at frekvens, hvad frekvens er, som betegnes F. Og frekvensen, det er antallet af svingninger per tid, som man måler i hertz. Når vi snakker om bølger, så er der også noget, som kaldes interferens. Inden for interferens er der to begreber, konstruktiv og destruktiv. Konstruktiv interferens, som også er vist på billedet, er når, også vist på billedet herover, er når to bølgetoppe de mødes, så bliver bølgen fordoblet. Så er der destruktiv, som vises herover, hvor at så er der destruktiv interferens, som er når en bølgetop er forskudt af hinanden, og dermed at de udligner sig til sidst, som vises her. Og så ved vi også, at inden for bølger, så er der noget, der hedder længdebølger og tværbølger. Længdebølger vises herover, som kan forklares ved, at bølgen den ligesom bliver skubbet som domino-brikker. Og vi ved, at inden for lyd, som vores emne omhandler, så ved vi, at lydbølgerne det også kaldes længdebølger. Så er der tværbølger, som vises herover, hvor man skubber bølgerne henad. Når man snakker bølger, så er det også meget vigtigt at kende til bølgeligningen, som lyder udbredelseshastigheden er lig med lambda gange frekvensen. Vi har også lavet et forsøg, hvor vi har spændt en snor ud mellem en trisse og en vibrato, og så har vi undersøgt, hvordan frekvensen er blevet påvirket af nogle forskellige ting. Og altså hvordan den er blevet påvirket, når vi har skulle danne flere bølger, eller når vi har hængt noget væk i enden af snoren, eller når vi har ændret snorlængden. Det første vi fandt ud af var, at når vi skulle lave flere bølger, så var der højere hertz, altså der var en højere frekvens. Når vi satte noget væk fra enden af snoren, så var der også en højere frekvens. Og det samme gælder, når snorlængden bliver kortere. Altså når snorlængden bliver kortere, så kommer der også en højere frekvens, altså højere hertz. Og for lige at hurtigt vende tilbage til det øverste billede, så er det her altså grundtonen af en lydbølge, som I kan se. Og så har vi lidt om nogle forskellige parametre og hvordan de spiller en rolle for instrumentets tone. Og der har vi noget om strengelængden, og der er jo som sagt tidligere, jo kortere strengen er, jo højere bliver frekvensen. Og strengens udspænding, der kan man jo også se, hvor strammere strengen er, jo renere bliver tonen. Der har vi også, der er der også noget om Resonanskassen spiller også en meget stor rolle for instrumentets tone. Der har vi jo for eksempel en violin, hvor resonanskassen er meget lille. Så kan man også se, at tonen på instrumentet bliver meget lys. Der er jo i modsætning til kontrabassen, hvor resonanskassen er meget stor, og der er instrumentets tone også meget dyb.